projekt, som faktisk startede grundlæggende koncept har været til slagord med meget lidt reelt indhold. Så i stedet for at fortælle om bycyklerne, så kan folk få lov til at prøve bycyklen, og så kører de hen til de andre pavilloner bagefter. Der sker noget sjovt her. Det er udsigt ind over de københavnske tårne og ind over Tivoli. Det kan blive realiseret på måde. Og så synes jeg, at jeg har lavet et hæftigt projekt med det. Jeg synes måske også godt, at man kunne se det.